Vi er kommet rigtig langt på vores USA-tur tværs igennem hele USA. Men jeg tror, det er på tide, at vi fortsætter, hvor vi slap sidste gang, nemlig i Baltimore, fordi vi skulle ind og hente vores 77'er på 12-området. Og du må gerne følge med. Dagen er endelig kommet, hvor 12 i USA har frigivet vores 77'er, og vi tager en taxa ned på havneområdet for endelig at få fingrene i vores bil igen. Baltimore er en af de største havne på østkysten af USA med hensyn til import af biler fra Europa. Efter et hurtigt besøg hos speditøren i hans speditørbygning, går det i en shuttlebus ned på selve 12-området. Og her må vi kun være én person, så Ragnhild, hun venter pænt med ungerne hen hos speditøren. Og der er den så endelig. Hvilken gensynsglæde. Tænk, at vores lastbil nu endelig er i USA, og vort stort, altså det helt store eventyr, endelig kan starte. Jeg tager en hurtig runde rundt om køretøjet for at se, om alt er, som det skal være. Og der kan nogen, der har lavet buler i den eller skrammer i den. Nej! Der er bare nogen, der aldrig nogensinde lærer det her med at tage skoene af, når de skal ind i min bil. Men lad os komme videre, fordi Ragnhild står som sagt og venter med ungerne, fordi vi skal bare afsted nu. Men inden vi kan komme ud og rulle, så er det lige, vi skal have sat det her klistermærke på, hvor der står Private Not For Hire. Fordi det symboliserer, at man ikke kører en vognmandsforretning, det vil sige gods for anden mands regning. Og det skal vi jo bestemt ikke her i USA, fordi vi er registreret som en autocamper. Og så tror jeg forresten, det er på tide, at vi får gitteret på igen. I kan måske huske det fra et forrige afsnit, jeg pillede gitteret af i Hamburg, for at spare plads for færgen, fordi hver en centimeter, den tæller her, og koster rigtig mange penge, når man skal have sin bil hele vejen herover til USA. Men jeg tror, jeg er ved at være klar nu, og jeg tror ikke længere, det kun er mig, der glæder sig til at komme afsted. Nu ser vi! Op i bilen med dig! Kom op! Kom igen, det var klart! Turen går så fra Baltimore direkte mod nord, fordi vi skal til New York, hvor vi skal besøge et legendarisk Scania-værksted. Men inden da, der tror jeg, det er på tide, at vi tager en lille historietime. Scania er jo ikke repræsenteret med de lastbiler, vi kender hjemme fra Europa her i USA. Men i gengæld, så er de voldsomt stærke med marine motorer, og som en af de er repræsenteret inden for minedriften. Men tilbage i starten af 80'erne, der blev der importeret en del Scania til New York-området og New Jersey. Og lige præcis New York og New Jersey kom der rigtig mange europæere til i starten af 80'erne. Og de valgte jo helt klart at købe de lastbiler, de kendte hjemmefra, som de vidste var de bedste lastbiler. Og en af dem, det var Telmo fra Portugal, som kom med $50 på lommen i starten af 80'erne, på jagten efter lykken her i USA. Og ham, ja ham skal vi besøge lige nu. Vi ankommer sent på aftenen til noget, der ikke ligner et specielt stort værksted, og bliver af en vagt lukket ind bag porten. Næste morgen er vi så tidligt oppe, fordi vi vil ind og se, hvad der gemmer sig inde på det her legendariske værksted. Men inden vi når at komme ind på selve værkstedet, er vores 77'er omringet af de ansatte på værkstedet, der jo aldrig nogensinde har set en 77'er i virkeligheden, og der slet ikke på svenske plader. Som reglerne er i dag, så skal en lastbil minimum være 20 år gammel for at kunne blive importeret til USA, fordi den ellers skal overholde de gældende regler, der er i USA. Og til tider synes jeg jo, det kan være lidt komisk, når man kigger på de lastbiler, vi har, med hensyn til både sikkerhed og miljø, i forhold til de biler, man har i USA. Værkstedet, det oser af et godt gammelt værksted, altså et værksted, hvor man kan løse alle problemer. Og der er næsten ikke det køretøj, som man ikke kan finde herinde på værkstedet. Jeg arbejder mig længere og længere ind i det her værksted, og det komiske er faktisk, at værkstedet bliver større og større, jo længere man kommer ind. Og så sker det. Allerlængst inden, der står den.
Talmor-drengene, de elsker jo Scania, og hele værkstedet, det oser af Scania. Og i de år, der er gået, der har de bygget en del biler herinde, eller bygget dem om. Fordi det stiller faktisk ikke de helt store krav til syn, når først bilen er på nummerplader i USA. Men deres helt store kærlighed, den skinner jo igennem allerlængst ind i værkstedet, for her finder jeg en drag racer. Altså sådan en, man kører en quarter mile på, for at se, hvem der er hurtigst. Den her dragbil, der har de her drenge vundet adskillige priser og sat rigtig mange andre amerikanerbiler på plads. Altså på anden plads. Derudover så finder vi denne røde skønhed, som Telmo også er i gang med at renovere for en kunde, som hører til på Manhattan, og som vi skal besøge i det kommende program. Det er et ret unikt sted det her, og man mærker virkelig spiriten omkring brandet i det her værksted. Lige pludselig dukker der en herop ved navn Pedro Cruz i en hvid Scania, som har hørt, at vi skulle være her i vores 77'er. Jeg hopper ombord i 143'eren, og vi tager en tur rundt om blokken, og jeg får en lille snak med Pedro. Og det viser sig faktisk, at Pedro har en legendarisk lastbil stående derhjemme, som man bruger til at køre sværgods og entreprenørmaskiner rundt med i New York. Tror I, jeg blev tændt på at se den? Men jeg tror, at Pedro han var lige så opsat på at få lov til at vise den her bil, som jeg var på at få lov til at se den. Men inden da inviterer Telmor sig afsted, vi skal ud og spise portugisisk, for han har jo sine rødder i Portugal, og det ligger han meget vægt på. Og her, der kommer Pedro Cruz i sin gule lastbil. Hvilken bil! Tænk, at den er født som 113M, og så er blevet bygget om til en 143, og så senere fik forlænget chassis her hos Telmo på værkstedet, og har fået tilføjet den her ekstra aksel. Det var helt fantastisk. Jeg hopper op til Pedro i 143'eren for at få en fornemmelse af, hvad det her er for en gammel dame. Og hvilken fed oplevelse det er at køre med en taxagul Scania tværs igennem New York. Men nu når vi er ved oplevelser, så vil jeg jo selvfølgelig ikke snyde drengene på værkstedet Telmo og Manny, det er ham værkstedschefen på Telmos værksted, for en tur i min 77'er. Fordi jeg går ud fra, eller det er jeg næsten sikker på, at vores 77'er, det er den eneste 77'er på amerikansk jord. Manny, why do you look so happy? It's not Christmas. It's the best. What are you, Chris? Louis? The best ever. Nothing better. Kæmpe stort tak til alle drenge fra Upright værkstedet. Det her, det er helt bestemt en oplevelse værd, et besøg værd, når man tager til New York. Men vi skal videre. Jeg har en drøm, der skal gå i opfyldelse. Jeg har en drøm om at køre på Fifth Avenue, tværs igennem Manhattan, hen over Times Square. Og så var der jo ham, Ion, der havde købt den der røde Scania, vi så ind på værkstedet, som vi skal besøge og ud og køre med. Og hvad var der mere? Vi skal videre. Vi skal til Iowa 80. Verdens største rasteplads med over 1000 pladser, og du kan følge med her på kanalen. Like og subscribe, bliv hængende her på kanalen, og prøv noget nyt. Tag en ven, der ikke må gå glip af de her udsendelser fra USA. Og så blinkes vi måske ved her i USA, hvem ved, for jeg skal møde en dansker. Bliv hængende, vi ses snart igen. Moine fra USA.